Den lille proletar. Den snottede lille proletar. Er der overhovedet nogen leder i den her gruppe her? Is this little fool in command now? Her kommer Lofus. Sådan nu. Vi er nogle pattebørn. Hvad gør vi? Han kan genkende os ikke. Som vi ved, så bliver sabotører altid taget. Eller skudt. Hvorfor lige jer? Nu skal jeg jo gøre noget. Nu skal jeg jo begynde.